Vi har en kreditforening, der kommer og sætter det her hus på tvangsauktion. Så finder vi på noget, skat. Vi er Bonnie og Clyde. Bonnie og Clyde beskudt. Som skuespiller er en af de ting, man er fascineret af, er jo at slippe sig selv og lege, man er en anden. Så det er klart, at når man kan få lov til at spille en karakter, som får lov til at lege, han er en masse andre. Det er jo en god bid for en skud. Altså, der skal man være kæmpe idiot for, at jeg kan sige ja, ikke? Så det er, altså... Ja, jeg var besundende. Ja, det er, jeg vil sige, det er simpelthen en drømmeopgave, ikke? Og man kan, jeg kan ligesom selv være med til at præge de karakterer, jeg skal spille, hvor langt vil jeg gå, og nu spiller jeg blandt andet en karakter her i år, hvor jeg tænker, nu går jeg sådan rimelig langt, og så alligevel, når jeg ser det, så tænker jeg, jeg kan sagtens gå meget længere, altså... Det er jo også en fantastisk et træningsforum, eller en arena, den her serie, fordi man virkelig kan få lov at se, hvor meget kan man egentlig... Altså, how far can you take it? Du gik for langt. Altså, når du digter dig ud af på den måde der, så går det altså galt. For helvede, jeg var ved at få mig op på 50.000. Du var ved at få os afsløret, skat. Du kunne sgu da bare dække den ned. Hvad med det overskæg der? Du kan ikke have overskæg, der er ikke så fast. Fordi jeg sveder for fanden. Fordi du skal være i tykkedrag. Fordi min karakter er tyk. Jeg tænker egentlig, at jeg kunne, hvis vi engang skulle lave en tredje sæson, så ville jeg gå helt amok. Altså, jeg kan ikke se, hvorfor jeg skulle bremse mig selv. Altså, fordi lige præcis det her univers kan man tillade sig. Fordi publikum godt ved, det er bullshit. Så jeg kan egentlig gå helt, altså, jeg kan gå helt, du ved, Jim Carrey med det på en eller anden måde. Fordi publikum ved godt, det er jo ikke ægte. Så de skal jo ikke købe præmissen om, at jeg er. De sidder bare og tænker, fuck, han tager røven på dem. Ikke? Så det er altså, det er mega fedt. Jeg kan godt forstå, at man kan slet ikke kende ham, når han har fået et nyt skæg på, jo. Ej, jeg synes, det er den vildeste legeplads. Det har været så sjovt. Det har været, og det er så sjældent, man får mulighed for at lave noget inden for sådan nogle rammer. Jeg var jo vildt misundelig på jer. Ja, det altså, hver gang der bare kom den ene karakter ind efter den anden, hvor var sådan, og så sidder jeg bare her og dullede op. Det var også skønt. Ja. Altså, ingen ser sådan ud som Amanda, når de står op om morgenen. Nej. Det tog lige et par timer i make-up'en. Nej. Ja. Ja, det men det er jo sjovt, det er jo rigtigt, det du siger. Det er jo fantastisk at klæde sig ud. Vi er jo store pattebørn, der nægter at blive voksne. Ja. Altså. Ja. Fabrice Fournier, hans firma omsætter for 200 milliarder årligt. Lige nu investerer han i et dansk beauty brand, som hedder Amanda. Amanda er vejen til Fourniers penge. Hej. Jeg kan jo aldrig holde masken til noget. Nej. Ej, det kan være rigtig svært. Altså, vi har virkelig grinet nogle gange. Fordi også fordi du er så god til at freestyle. Altså, Lars kan bare et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Men så sidder man, og man kører med klatten, og så er det bare et blik, eller et... Altså, så, det var suget på det der sugerør. Ej, slet ikke. Marlene Maria, vi var fuldstændig ødelagt. Altså, der var ikke noget at gøre. Vi var helt smadret. Eller på et tidspunkt, hvor du skal sige Dolce & Gabbana, så siger du Bolce & Gabbana. Nej, det kunne jeg heller ikke. Det kunne jeg heller ikke. Det var godt. Ja, og det er jo bare de små ting. Det er faktisk tit, når man kører lidt af sporet, det er du bare ret god til. Jeg er i hvert fald ikke bange for, når det går af sporet. Altså. Hører du efter? Skal jeg lægge nu lige den der telefon? Hvad skal jeg sige? Det er det handler om. Du skal få hendes parader ned. Det er en virkelig god opdragelse, det her. Jamen, fortæl, hvorfor du skal være en del af mit team. Fordi jeg har brug for et arbejde, du har brug for en assistent, og jeg er den bedste ansøger. Der er hundredvis af piger, der vil slå ihjel for dit job. Ikke hvis jeg slår dem ihjel først. Hold kæft, hvor var hun god. Hun var pissegod. Altså, jeg ved aldrig, hvad jeg skal sige. Altså, jeg er seriøs, hvis folk siger, hvad siger du der? Jeg siger, det aner jeg da ikke noget om. Altså, jeg ved ikke, hvad mine replikker er. Det ved jeg jo godt, men det ved jeg ikke. Altså, fordi hver eneste gang, jeg siger en replik, så er der ikke noget, jeg tænker, nu skal jeg sige det på den måde. Så går jeg bare i gang, og så håber jeg, at det går. Ikke? Og det er også rigtig tit, det ikke går. Altså, specielt når jeg laver Badehotellet, hvor vi skal sige det, der står. Ikke? Er du sindssygt, der er hun efter mig, vores skripter, fordi jeg siger bare fuldstændig, hvad jeg lige føler for i momentet. Der er meget flittig elev. Jeg er meget velforberedt. Så jeg kan godt misunde modet til at være fri, fordi jeg så gerne vil gøre det, jeg har planlagt. Det håber jeg også er godt med det. Jeg tror jo på, at det er, når det er, man giver slip, at det kan blive genialt. Altså for mig er skuespil det samme som at spille jazz. Det er samme, det skal have samme frie fornemmelse. Ellers gider jeg ikke. Hvis jeg ikke føler mig 100% fri og kan gå alle veje, jeg har lyst til, så interesserer det mig ikke. Lidt større fupnummer, end vi to nogensinde har lavet. Je vais savoir ce qui se passe. Hvis der er nogen, der skulle kunne få skovlen under vores hjem, så er det jeg.